Mit navn er Ditte Birkemose. Jeg er forfatter til romanen Drengen fra Agadir. Sådan set var det det citat, du læser forrest i min bog, som inspirerede mig og satte mig i gang med at skrive romanen. Den lille 8-årige dreng, der fantaserer om, hvordan himlen vil blive dækket med et tæppe af blomster, den dag hans bælte eksploderer. Det gjorde et meget stærkt indtryk på mig. 8 år. Jeg har selv børnebørn i den alder. Efterfølgende er det da også de tanker, som hovedpersonen i min roman Kit gør sig. Det er Kits gode ven, Hai, som overtaler hende til at tage sagen. Mehdi er en af hans gamle elever, og både hans venner og dele af hans familie frygter, at han er ved at blive involveret i en terrorcelle. Kit er ikke meget for det, men efterhånden, som tiden går for Hai, hen overbevist. Pet er allerede på sagen, og sporene fører Kit til Marokko. Her er hun omgivet af et had, der kan få fatale følger, ikke bare for hende selv, men for tusindvis af mennesker. Jeg håber, I synes, det har været spændende at høre om min nye bog.